lige lave et hovedspring. Lav du bare et hovedspring. Og så var der ikke mere vand i poolen. Og jeg skal prøve. Jeg synes, der skal prøve. Nå, er det nej, Peter! Peter! Crazy. Og dig, kom nu. Så glaskroppen. Så Oliver. Hvad med benene? Ramte jorden? Pas på Alva. Alva skal lige ud. Peter. Hvor er Alva? Tag lige Alva, hun er bag hegn. Oliver, vent lidt. Vi skal lige have Alva væk. Nej, sådan er det. Ja, Peter beskytter hende. Peter passer på hende. Peter! Du tør jo ikke. YouTube-video, der ikke gik wrong.